Velkommen til min video. Yeah. I dag er det, at det skal handle om min julekalender. Ja. Jeg skal åbne nogle gaver. Den her. Den har julekalender. Friends. Det bliver bare sjovt. Lad os komme i gang. Jeg åbner lige de der fucking låger. Sådan, nu er vi tilbage. Jeg åbnede min julekalender. Julekalender. Det er sørgeligt at Senja. Undskyld, jeg mener Sara. Jeg kunne ikke lide ved det. Det er bare grund af, at jeg har en ven, der hedder Senja over i skolen. Denne her mærkelige kalender. Nu skal vi kigge. Okay. Ups. Okay. Vi har 2 Lego-piger. Okay, så har vi også den mærkelige stol. Oh my god. Hvor nederen. Fuck, de kan ikke engang sidde på den, mand. Fuck er det for noget? Okay. Så er der også en postkasse. Hvad er der inde i? Nå. Et lille brev. Fedt. Den lægger vi her. What the fuck? Okay, den næste. Det er selvfølgelig sådan en her mærkelig ting. Den her mærkelige dem kan bare stå der. Ja, okay. Hvad er ligesom det næste? Det er den her. Jeg havde set den. Fuck. Kan jeg overhovedet se den? Ja. Stiller den lige herover. Jeg kan godt se den der lille tingeling. Ja, den har jeg fået. Så har jeg fået der tinge. Okay, så har jeg fået det her tingelinghus. Den her. Jeg aner ikke, hvad det er. Sådan. Det er tingelinghus. Nå, jeg håber, I vil like den her video. Smid et rigtig godt like alle sammen. Bare godt i det. Nå, altså, jeg har ingenting at sige til jer. Moin.